Fra tidernes morgen har der altid boet mennesker i Gjern. De slog sig ned langs de mange vandløb. Gjern Å, Nørrebækken, og Dalbybækken. Der hvor disse vandløb mødes, opstod byen Gjern. Med jernbane, og et rigt handelsbrug. Tiderne skiftede, og jernbanen forsvandt, og hestevognen blev udskiftet med traktor. Livet i byen gik videre, men en for en forsvandt forretningerne. Og ligesom så mange andre små byer er Gjern truet af en mulig afvikling. Til salgsskiltene dukker op overalt. Men Gjern har en unik beliggenhed med moderne boligområder placeret midt i den smukke natur. Et levende kulturcenter og en velfungerende progressiv skole. Samt rigtig gode handelsmuligheder. Derfor besluttede borgerne i Gjern at stifte Gjern Almennyttige Udviklingsselskab, GAU. GAUs ledelse besluttede at rette henvendelse til arkitektfirmaet Arkitema for at sætte gang i udviklingen af byen. Det her projekt i Gjern, det er et anderledes projekt. Det er sådan, at jeg og Arkitema længe har ledt efter en by som Gjern. Vi vil gerne finde et sted, hvor vi kunne arbejde med at udvikle nogle principper for det, vi betegner naturby. Og vi har en vision om, at vores byer kan blive bedre og smukkere, hvis vi lod naturen vokse mere ind i byerne. Selvfølgelig på en styret måde, men også nu, når vi taler om klimaforandringer, når vi taler om naturgenopretning, når vi taler om økologi, når vi taler om alt det her med den måde, vi har behandlet naturen på, så kan vi faktisk genoprette naturen og trække den ind i byen på en anden måde. Efter en indledende workshop gik Arkitema i gang med forberedelserne til at præsentere projektet Naturby Gjern. Her har vi en by. Den ligger, som I kan se, i en natur, men den er ligesom lagt oven på naturen. Der er også en vej, der går igennem, og nogle steder kan man se naturen, men så lidt tilfældigt, hvor man kan se den henne. Så klipper vi lidt i den by, så kommer naturen til at komme ind i byen. Et af vores principper, det er, at vi begynder ligesom at give plads til den natur. Det gør dels byen kønnere, smukkere, det giver nogle meget bedre muligheder for at være i naturen, selvom vi er inde i byen. Men det gør også, at de her faunapassager, de rent faktisk kommer til at være der igen. Altså dyrene kan komme igennem. Så gør vi noget andet der, hvor vi ikke går ind i byen med naturen. Der bygger vi bro ud i naturen. Det vil sige, at vi går ud i naturen med nogle ting. Det kan være konkrete broer, det kan selvfølgelig også være stiforløb. Men I har stadigvæk en natur, som vi ikke må bygge i. Men det kunne godt være, at skolen for eksempel godt kunne tænke sig at undervise ude i naturen. Det kunne også godt være, at hotellet, har vi drømt om,
kunne have nogle mobile hotelværelser, som kunne komme ud i naturen og stå. Altså ideen om at flytte sig ud i naturen, det er også et af vores principper. Så er der det sidste princip. Det handler om, at vi naturgenopretter. Nu så I på den her kommuneplan, at der var lagt både nogle områder ud, fredesområder for eksempel, kan jo udstykkes til nogle boliger. Der er også nogle andre områder, så er der også perspektivområder. Okay, hvis vi nu selv skulle flytte til Gjern, hvad kunne så trække sådan en som mig til Gjern? Det folk de siger, det er, hvis vi kunne bo i naturen. Det må vi jo så ikke. Vi må ikke bo direkte i naturen, den er fredet. Hvad nu hvis vi arbejdede med de grunde, sådan at vi for eksempel beplantede dem eller naturgenoprettede dem, så når der skulle bygges på dem, så var der natur på de grunde. Når vi så kommer til Gjern, så vil jeg bare fortælle jer, at I kan se alt det her grønne, der kommer. Det lyserøde, det er Gjern. Alt det grønne, det er alle de her natur- og fauna og flora passager. I ligger jo simpelthen lige midt i det. Hvad er det egentlig for noget natur, vi kan trække ind i Gjern? Vi skal jo ikke genopfinde noget natur, som ikke findes. Vi skal jo finde noget natur, som er der. Det er det, vi skal have i styret form ind i byen. Og så er der jo det med Gjern, at alle vandveje fører til Gjern. Altså der er simpelthen så meget vand her. Vi ser det ikke helt så mange steder, som vi kunne ønske os. Fordi der er jo hele Gjern Å selvfølgelig, som vi kender, i det her store, fantastisk flotte ådalstræk. Men der er også Nørre Å, og så er der alle de små vandløb, der løber ind til. Der var nogen af de studerende, der snakkede om, at det mindede om, altså, om blodårer til et system. Altså der er simpelthen så mange årer, der ligesom løber ind, og dem kunne vi rigtig godt tænke os at få frem. Det er helt klart, det er helt specielt ved Gjern, udover selvfølgelig bakkerne, som vi alle ved. Så er der det der med at skabe visuelle forbindelser. Noget af det første, vi mødte herude, det var det her med, jamen Ådalen, den er vokset til, den er gået sprunget i skove og alle de der ting. Det er selvfølgelig noget af det, der skal arbejdes med, og som vi vil søge penge til, det er at skabe udsyn, altså få den græsset af og plejet, så den er, som den skal være, og vi får skabt de der visuelle forbindelser. Fordi det er et fantastisk træk i jeres nye bydel af jeres gamle bydel, der er forbundet, i stedet for del skilt ad, men forbundet af det her grønne træk. Og hvis vi så får de broer ud i det, og det viser jeg nogle billeder af, det kan blive fuldstændig fantastisk. Projektet blev meget positivt modtaget, og skolen var hurtigt på banen. Når sådan noget her sker i Gjern, et kæmpe spændende projekt, jamen så er vi selvfølgelig også dem, der som skole bakker op omkring lokalsamfundet og deltager med det, vi nu kan ind i det her projekt. Man kan sige, at hvis formålet fra Gjern er at skabe liv og positiv udvikling lokalt gennem øget bosætning, hvis man så tænker sig om i forhold til, hvad en skole betyder i lige præcis den målformulering, det er ret væsentligt. Så selvfølgelig er vi med i det her. Det, der er så vigtigt med at være udenfor her, det er, at udenfor, der er der noget, det er med, at man bevæger sig, man får frisk luft. Det er med til, at kroppen, den bliver sundere, og når det er sådan, blandt andet med frisk luft og sådan noget, så er det, man laver en masse positive hjerneceller op i hjernen, der blandt andet også sådan, der man kan arbejde bedre. En viden om, hvordan man lærer. Det handler om, at man ved, at man lærer bedre, hvis man har både kroppen og hjernen med i det, man gør. Vi vil fx gerne have lavet nogle vinduer i væggen her, og de må godt være lidt forskellige farver, og det er jo et billedkunstrum. Så vi har tænkt os måske at lave sådan, at de kigger ud til måske et træ, som om det er nogle små rammer med billeder i. Så skal der også være nogle borde her, hvor man kan sidde og hygge sig eller lave, hvad man nu laver. Og så når det regner nogle gange, så den her præsending, så kan man kigge op, og så kan man få inspiration af regnen, når det drypper ned. Jeg tænker, at vi ender ud med en eller anden form for plan for Gjern skoles matrikel, hvor vi får skabt rigtig, rigtig gode muligheder for at lave læring med krop og hjerne. Det her er nogle telefoner, der skal hænge op fra et træ, som man kan slå på, så der laver lyd. Så har vi en tromle her, der skal stå på platformen. Platformen skal stå over ved skolen derovre. De her træer her, der har nogle køller på. Det er meningen til, at man kan slå på træerne. Vores lokale billedkunstner, Rigmor Bak Frederiksen, designede Naturby Gjerns logo. Og hos Gørtler Frank Thuesen gik kunstneren Sofie Filtenborg i gang med at lave en vandskulptur. Ja. Kommer til at ligne her en bakker. Det bliver godt.
så støbe sådan en skal her, med de samme krater, så det kommer til at ligne et bakket landskab. Det er ligesom ideen, at det sådan, at det tager udgangspunkt i Gjernbakker, som ligesom har formet sig over tid. Ja. Og så hvordan det ligesom er de her former, der går igen, men også bliver sådan en slags forlængelse af landskabet ud i åforløbet. Okay? Ja. Det bliver placeret 2 forskellige steder i åen. Så kommer man til at ligge i overfladen, sådan at vandoverfladen den er faktisk lige med det her. Det vil sige, at kuglerne de bliver faktisk grønne. Når vandstanden er lav, så bliver kuglerne sådan lidt grønne, og så om vinteren, så bliver det faktisk det grønne nok skyllet lidt af dem igen. Ja, så formen kommer ligesom til at have den her organiske form, som er tilpasset åens forløb, så den kommer til at passe decideret i det sted, hvor den bliver implementeret. På Grønnegårds savværk går man i gang med at designe og fremstille den mobile bolig. Der mangler lige at få blækken lagt ind. Vi vil gerne have det der hjørne der til at blive pænt, kan jeg sige. Ja. Yes. Ja, den sidder rigtig fint. Den der. Ja, det. Det jeg har fat i, det er sådan set de udtræksstænger, der tilhører kassettedelen, sådan at kassetten den kan henholdsvis trækkes ud af huset, men også skubbes ind, sådan i forbindelse med transport og sådan noget, så fylder det mindre. I 14 dage forvandler tømmerteamet Gjern gamle midtby til en grøn oase, som et eksempel på, hvordan byen og naturen kan vokse sammen. Mennesker, maskiner og håndkraft mødes og skaber i fællesskab et helt enestående og inspirerende miljø.
Der har altid boet mennesker i Gjern, og det vil der altid gøre, for her er godt at bo og være.